Antikken er en historisk periode fra 750 år før Kristi fødsel til ca. 500 år efter Kristi fødsel. Antikken betegnes som en underinddeling af oldtiden. Antikken foregik primært i Hellas og Romerriget. Den antikke romerske arkitektur var kraftigt inspireret af den græske arkitektur. Romerne hentede søjlemotivet fra de græske templer og brugte det i deres eget byggeri. Romerne havde langt flere typer af bygninger end grækerne. Det store romerske imperium skulle vise sin magt igennem byggeriet. Romerne byggede både paladser, teatre, kirker og kurbade, og deres bygninger var meget større end grækernes. I det gamle Grækenland var templet det vigtigste bygningsværk. Arkitekturen handlede i høj grad om at bygge det perfekte tempel. Alle templer blev opført med et indre rum til den gud, det var opført til ære for. Grækerne brugte få enkle former, der blev perfektioneret til det yderste. Symmetri, regelmæssighed, balance og harmoni er nøgleordene for de græske templer. Derfor virker den græske arkitektur så overbevisende og udtryksfuldt. Antikkens villaer blev opkaldt efter, hvor de lå og hvad de blev brugt til. Villa rustica var en stor landejendom, som var knyttet til landbrugsproduktionen. Villa suburbana var en landejendom, som lå tæt på byen. Villa urbana var en villa, som lå inde i byen. Den antikke by var et lille overskueligt samfund, hvor næsten alt foregik i høreafstand. I Athen blev kvinderne holdt indendøre, hvor de var beskæftiget med husarbejde og med at sy tøj. Hvis en athensk kvinde opholdt sig på torvet for at arbejde, så var hun stemplet som en kvinde fra et fattigt hjem. I det antikke Grækenland arbejdede mændene meget, og generelt som bønder, og penge blev som regel tjent på det lokale marked, hvor bønder og udlandske handelsmænd kunne bytte og sælge varer. Magten lå dengang primært hos mænd med store landejendomme. Børnene fik en meget begrænset skolegang, som forældrene selv skulle betale, og analfabetismen var udbredt. Den antikke familie havde således langt mere tid til at nyde sig selv og livet, end vi har i dag. En antik familie måtte arbejde 40 timer om ugen for at holde en familie i gang. Ved større fester eller specielle lejligheder fandt der offentlige gratis uddelinger af korn sted. Man kan følge vinhandlere, fiskesovsfabrikanter og småhåndværkere i deres arbejdsdag. Vi kan følge både mænd og kvinder i deres daglige vej igennem de store offentlige badeanlæg. På festdage kan vi følge dem i teatret og i amfiteatret. Der var stort set ingen offentlig transport, og det ville tage månedsvis at rejse eller sende et brev fra den ene ende til den anden. Grækerne tilbad de olympiske guder, blandt andet Zeus. Det foregik i kulten, hvor man fælles ofrede til guderne foran et tempel. Samfundet var hierarkisk opdelt i overklassen, middelklassen og underklassen. Overklassen var som regel dem, som kunne læse og skrive og havde råd til uddannelse, og middelklassen var arbejderne, og underklassen var slaverne. Enten var man født som slave, ellers var man krigsfange.